Ja, okay. Du skal ikke sige noget. Du svarer. Slå ned. What? Ikke? Og det her, den klassiske. Ja, ikke? Skal man også. Ja, så skal man også lidt. Ja! Igen, ikke? Ja! Men se den her. Lav lige den her. Så vil lige den her. Bam! Lav lige stileren der. Lav den her. Man løber. Man løber. Jeg skulle have løbet dem, hva'? Men det er klar. Det skal man også stå med. Bum. Bum. Og det her skal man også lære. Og det her. 1, 2, 3, slut.